Hej og velkommen til endnu en ny video. Jeg lukker lige døren. Undskyld, hvis det larmer rigtig meget. Men i dag skal jeg simpelthen spille noget Minecraft igen. Og det glæder jeg mig lidt til. Og det er også en på Mineplex denne her gang. Så ja, det glæder jeg mig rigtig meget til. 1000 online. Det er mange. Nå. Skal og ja. Forvort. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Ja, sådan der. Der er min tyster. Nå, lige. Sagt så er vi emneuge i skolen, så jeg er lidt træt. Og det er nok også derfor, der ikke kommer 2 videoer ud på en dag, fordi jeg er lidt træt, og det tror jeg heller ikke, det kommer til at gøre nogensinde. Måske er vi sige heldige, når jeg får lidt flere subscribers eller abonnere. At nu skriver, hej YouTube igen. Og YouTuber. Den der. Det var godt nok lidt mærkeligt. Og det der var lidt før, det var en lyd for en vaskemaskine. Så ja. Rip vaskemaskine. Og der er også IT. Det er sjovt, hvis jeg dræber ham. YouTube med YouTube. Hvem vinder? Det kan YouTube. Selvfølgelig gør jeg det, hvis det er YouTube med YouTube. Nå, lige meget. Lad os komme i gang. Og som sagt, så Skywars, jeg tror alle sammen, jeg ved, hvad der går ud på. Men til jer, der ikke gør det, det er, at jeg får en kylling. Jeg kan ikke dræbe den. Og så handler det om at dræbe de andre. Jeg ved aldrig, hvor lang tid der er tilbage. Så det er nogle gange lidt træt, synes jeg. Jeg har fået faktisk noget okay godt armor. Jeg skal lige tage de resten. Før jeg tænker og sige, hvor godt jeg har. Egentlig. Nå. Jeg håber ikke, at den her video den bliver alt for lang. Fordi jeg havde engang et problem med, jeg kunne uploade den. Simpelthen fordi det tog så lang tid. Men nogle gange så fjerner de bare nogle gange. Jeg forstår det ikke lige helt. Har jeg fået nogle blogs overhovedet? Nej, det havde jeg. Så går vi bare lige ind der. Hvor går vi ind over? Ja, som sagt, så er vi hjemme nu. Som jeg har sagt 2 gange. Jeg vil lige helt selvfølgelig ud. Så tager jeg noget dirt. Og hvis ikke ved, hvad dirt er, så er det jord på engelsk. Lidt her. Hvis man også ser andre YouTubere, så ved man det nok godt. Ja. Jeg synes, det var en, var det ikke? Jeg tror, det var en af de første ord, jeg lærte dirt. Jeg hørte det. Cobblestone. Jeg ved det ikke lige helt. Nå, det er også lige meget nu. Jeg er ikke engelsk nu, og det er jeg også glad for jeg hader engelsk. Det er mit værste fag nogle gange, synes jeg. Men yndlingsfag, det er faktisk matematik. Så jeg der ikke vidste det, så er det mit yndlingsfag. Og hvis I ikke ved det, så jeg optager det her med Azure. Han har også fortalt i sidste video. Hvorfor siger jeg video? Jeg fatter det ikke. Skal lige her gå. Sagt så er jeg dårlig på til Minecraft. Yeah. Så det der. Er det bare mig, eller er det her normal mode? Sharpness 2, det er helt vanvittigt. Nu gør jeg sådan der. Sådan der. Og hvad gør vi mere? Tag lige med her.
den der. Lol. Hvorfor skal man lol? Hvis jeg gør sådan her, så er det fordi, I skal se, hvordan det ser ud. Som sagt, så synes jeg selv, jeg er dårlig til PvP. Så ja, ham her. Ham er lige ved med at gå hen til, bare fordi hvis han ikke var inde i spillet, så var det måske lidt nederen at bruge blocks på det. Jeg er simpelthen den første, der går ind i midt. Så det er jeg da meget glad for. Jeg bare ikke kommer imod en eller anden YouTuber. Og så er det sikkert bare en eller anden, jeg kender. Så er det bare en af mine subs, eller en fra min klasse, der sidder og spiller lige nu. Kan den gå herud? Men jeg tror ikke engang, den kan gå ud. Jeg vandt. Jeg hopper i void. Skal lige se, hvor langt den her optagelse er blevet. Jeg går lige ud. Skal lige se, hvor langt den her optagelse er. Det er 6 minutter. Det betyder, at jeg siger, at det er farvel. Og tak for denne gang. Og ja, I kan bare lige... Mit yndlingsapp er den hoved på den. Er min yndlingsapp overhovedet på den her? Det er lige meget. Det er lige meget nu. Jeg bruger Azure, og hvis I ikke ved, hvordan man finder den, så går man ind på den her, Tattoo, og så skriver man, ja, så skriver man Azure, og så kommer den der frem, og så klikker man Get, og så kommer man bare ind på det. Det vil sige 1000 mange gange tak, fordi I så den her video. Hej hej.